Jamen, jeg er jo født i et miljø, hvor jeg havde rigtig meget natur omkring mig. Jeg voksede op i Sverige, sådan Emil fra Lønneberg miljø med stengager og marker og skov og vand. Og jeg var jo bare sådan en lille barn, der var ude i det hele tiden. Og så havde jeg dyrene omkring mig, så for mig har det jo bare været det samme. Altså den der kontakt til både natur og dyr, det var jo ikke noget, jeg spekulerede over dengang. Det blev noget, der måske næsten blev skåret væk så i en periode, hvor jeg så valgte, at jeg ville blive dyrlæge, fordi jeg ville hjælpe dyrene, som havde hjulpet mig, og jeg følte så meget. Ja, det var jo bare, det var mit kald, følte jeg. Men det var jo først der, hvor jeg ligesom kom ind i den, hvad skal man kalde det, den moderne verden, og det hamsterhjul og måden at se på videnskab og så videre, som det var sværere for mig at finde min hylde, som virke. Ja. Fordi der var noget, der blev skåret væk, og det kunne jeg ligesom ikke se dengang. Det var bare sådan, det var igen det der med bare kæmpe videre, og at der var noget galt med mig selvfølgelig. Det er jo sådan, man plejer at vende den, når man ikke trives, eller føler stress og pres. Og Ja, for jeg får nærmest, og du satte jo selv ord på det, jeg får sådan et helt billede af, at det der i virkeligheden sker, det er jo, at du kommer ind i en verden, hvor der egentlig er altså noget amputeret på en eller anden måde. Og så, men ud fra altså ud fra det menneskelige, psykologiske, følelsesmæssige perspektiv, så er det sådan, så kommer man ud i den virkelige verden, og så er man forkert. Ja, jamen det var fuldstændig sådan, det var. Og det er faktisk først for nylig, jeg har fundet ud af, at det er sådan, det var. Så nu er jeg over 40 år, og i 20 af de år har jeg jo følt mig forkert. At det er mig, der er noget galt med. Ja. Det er vildt nok. Ja. Og så har jeg også tænkt på, at jeg ligesom fik bygget et panser op omkring mig selv, for at klare, hvad kalder vi det, den moderne verden, der kører derud af. Og fordi at jeg også, jeg er særlig sensitiv, og har jo alle de her kanaler åbne, men det var jo nødt til med et meget tykt panser lukket ned for overhovedet kunne klare det og overleve i det. Men bag det panser, der visner jo en sjæl, altså. Så kroppen skriger jo til sidst. Og til sidst har man ikke et valg. Sådan følte jeg. Ja. Så, og det er jo også set i bagspejlet, ikke? Det var ikke noget, jeg kunne se dengang. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor min krop skreg sådan med smerter og forskellige stress, og til sidst faktisk også angst. Ja. Men på den måde, som du siger det nu, så tænker man jo næsten, at det selvfølgelig gør den det. Altså, det kan jo ikke være anderledes. Og selvfølgelig skriger kroppen. Fordi kroppen er jo klog. Det er den. Så det giver jo simpelthen så god mening nu, fordi du sidder og kan se tilbage med den erfaring, du har, og den visdom, du jo på en, altså du har hentet tilbage til dig selv, at så er der jo også altså det bliver jo egentlig sagt, ud fra sådan en kærlighed til både kroppen og til din psyke og dine følelser om at begynde at skrige op, og man kan godt forstå det. Men når man er i det, altså, så føles det jo ikke sådan. Overhovedet ikke. Det gør det jo ikke. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på, at når mange har det sådan i dag, er det måske derfor. Altså når man har, fordi at vi bliver nødt til at have måske både skygklapper på og panser og det hele for at klare det her tempo, måden at tænke på. Der er så mange lag i det.
Fordi det er jo ret interessant, fordi hvis man er i en verden, hvor der bliver stillet en masse krav, og hvor man kan sige, at der egentlig er et amputeret menneskesyn, altså, eller et amputeret eksistenssyn, kan man sige. Og at man tror, at det er sandheden, men i bund og grund, så er det jo en eller anden illusion, der er bygget op over tid, kan man sige. Så vi har ikke opdaget, at vandet er begyndt at koge. Altså det vand, vi er i, det koger. Men det skaber jo en masse selvhad, kropshad, følelseshad, fordi at man oplever, så kunne jeg forestille mig, at man oplever det som en stopklods, altså en bremseklods, for jeg kan ikke gøre det, der forventes af mig. Jeg kan ikke klare det her. Og så kan det jo blive sådan en... Ja, og skyld og skam i det. Lige præcis, ja. Fordi man sammenligner sig også med andre. Ja. Men var det sådan, følte du skyld og skam over, at... Altså, hvornår gik det op for dig? Og, altså, hvordan... hvad har du skulle igennem for at kunne nå ind til den der erkendelse, som du har nu, som simpelthen bare står helt lysende og fin? Altså, det må jo have været... Ja. Jamen, jeg tror, på mange måder, så fik jeg ligesom sat min uddannelse op på en pedestal. Også ved hjælp af andre. Så at ligesom også kravle ned ad den og erkende, at jeg vil måske gå en lidt anden vej eller lidt alternativ vej. Der var jo rigtig meget stolthed i det. Men hvornår jeg opdager det opdager jeg ret hurtigt. Altså, jeg opdager det, hvis vi går tilbage til min uddannelse, så som sagt, også i min barndom var jeg meget interesseret i naturen og var bare ude og studere den, altså sådan helt af mig selv. Også ved hjælp af min far, som er meget naturvidenskabelig, og vi kiggede på blade og sommerfugle under lup, og altså alt det der, som er så vidunderligt og fantastisk ved naturen. Og så på uddannelsen, så nu igen set i bagspejlet, så kunne jeg se, at de fag, hvor hvad skal man sige, naturens fuldkommenhed bliver illustreret, det var de fag, jeg var bedst til, og dem jeg også var ligesom, det kom naturligt til mig, og det var noget, jeg synes var interessant at studere. Så det vil sige sådan noget som for eksempel cellebiologi eller mikrobiologi, hvor man ligesom, der er sygdommen ikke kommet ind endnu. Det er sådan en helhed, der bliver illustreret på en eller anden måde, og hvor alt bare fungerer. Eller histologi, det er sådan læren om væv i kroppen, hvor man kigger i mikroskop på vævets opbygning i de forskellige organer. Det er ligesom som at komme ind i et landskab. helt fantastisk. Alle sådan vævstyper ser forskellige ud. Hjertemuskulatur ser ud på en måde. Leveren ser ud på en måde. Altså sådan, det var som at komme ind i en helt ny lille verden. Og der kan man jo se, hvor komplet alt er, og hvor fuldkomment alt er. Og så når man så videre i uddannelsen, så skal vi jo selvfølgelig lære om alt muligt andet, og det er også super spændende, det er ikke det. Men der begynder også ligesom branchens krav til en at banke lidt på, hvad det er, man skal. Man skal jo også ud og være en del af en form for mølle, som skal opretholdes. Og allerede der kunne jeg nok føle, uden at sige det til nogen, eller næsten ikke engang sige det til mig, men jeg begyndte at mærke modstand. Ja. Så helt det system, der er bygget op omkring virket. Ja. Og det er ikke fordi, at det er noget forkert i det overhovedet. Det er ikke en kritik. Det var bare, at jeg måske ikke rigtig kunne være i det. Og så er der også nogle ting, hvor man ser, altså, hvor jeg ser også en grusomhed faktisk, og lidelse, og at hvis vi ser det ud fra et højere perspektiv, så har vi jo i princippet alle husdyr for vores egen vindings skyld.
Nu ser jeg det meget, meget overordnet. Men det har vi et eller andet sted. Historisk set, så har vi også avlet på dyrene i forskellige retninger, for at de skal tjene os på den ene eller den anden måde. Og det er også igen nok først nu, når jeg tør at se helt på dem. Jeg tror, det er det, jeg reagerede på dengang. Der kunne jeg bare ikke se det helt og fuldt ud. Ja. Så det, på en eller anden måde, så er det egentlig det er også lidt nogle værdier, som på en eller anden måde ligger inde i dig. Det er det. Som, hvor der så ikke er overensstemmelse på en eller anden måde. Det har du fuldstændig ret i. Du siger det, og det kan jo være, altså det kan jo være ens grundlæggende værdier. Det er jo ikke altid, man lige er beredt på at sige det, men det ligger jo i cellerne, kan man sige, og i hjertet, eller i hele din måde at være til stede på. Men jeg synes, der er vel nogle enkelte, der har sagt, jamen valgte du så ikke bare det forkerte fag? Og der har jeg nok nogle gange tænkt, jeg tror bare, hvis der er noget, jeg har valgt, så er det at fødes til den forkerte tid. Og så ved jeg jo, at det har jeg jo alligevel ikke. Fordi det er jo meningen, at jeg skal kunne mærke og se det her i denne tid, vi er i nu. Men egentlig føler jeg mig nok som det der lille indianerbarn, der bare går rundt og med mine dyr. Jeg skulle lige til at sige det før. Altså, du var den der indianer, der blev taget ud af kontekst, og så sat ind i en helt anden verden, og så er det bare, what? Ja. Det er jo, altså, hvad sker der her? Ja. Det er der jo også brug for, at vi holder fast, at flere og flere holder fast i det. Altså, lad os bare sige indianer, ikke? Fordi der er jo en anden åndelighed. Men det jeg også synes er interessant, du siger, det er jo, at videnskaben, altså naturvidenskaben, ud fra sådan et helhedsperspektiv, isoleret set jo også ikke nødvendigvis behøver at gå imod det værdisæt, du har haft. Altså det her med, at du går ind og oplever egentlig mikrokosmos. Altså, ja, men det er jo det. Altså, og det synes jeg er så vigtigt, at vi ikke skal modarbejde hinanden, men respektere hinanden til gengæld og lytte til hinanden. Jeg har kæmpe respekt for videnskaben og alt vi altså er kommet frem til igennem, i hvert fald de seneste 100 år. Hvordan ville verden se ud, hvis vi ikke havde penicillin eller vacciner osv. Og rent sådan medicinsk, så kommer jo åndeligheden kommer ikke til at erstatte det. Vi skal jo bare prøve at, ved ikke om man kan sige forenes, eller bare gå side ved side. Ja. Der er også en del, der har spurgt mig nu, når man healer du på dyrene nu, så, fordi du valgte at blive healer. Og det gør jeg jo ikke. Jeg tilbyder healing til mennesker. Og det er der også en særlig grund til, fordi jeg ser ikke, altså selvfølgelig har alt levende på jorden gavn af healing, sådan rent overordnet. Men jeg ser næsten dyrene som vores healers på en måde. Og jeg tror ikke, eller nej, det er forkert at sige. Tror på, sådan skal man ikke sige det. Men altså, det er meget nøje med at skrive også i mine tekster, at healing erstatter ikke medicinsk helbredelse. Hvis du har en tandbyld, så skal selvfølgelig den tand ud, og du skal have noget behandling. Altså, så jeg vil absolut ikke modarbejde eller sige, at den verden det er ydt eller sådan noget. Så kan det være interessant at filosofere lidt omkring, hvorfor vi har for eksempel vores velfærdssygdomme herovre i vestverdenen, som dyrene faktisk også har. Ja. Men det er jo noget, har du filosoferet omkring det, Lina? Hvad siger du? Har du filosoferet omkring det? Ja, det har jeg da masser. For mig selv mest måske. Ja. Jeg er meget ydmyg og vil ikke træde nogen over tæerne, men altså man ser jo faktisk de samme sygdomme hos husdyrene, hvis vi nu snakker familiedyr, hunde og katte og dem vi, både med adfærd og altså som stress for eksempel, er dyr jo også meget sensitive overfor.
Og hvor meget er ikke stress roden til mange sygdomme, for eksempel. Ja. Og det er jo også interessant, det du siger i forhold til det her med, at vi begynder at forstå os selv som en del af alt. Altså, at vi indgår jo, vi er jo i det samme energifelt. Ja. Og det er jo ja. Det er så sjovt, du siger det, fordi jeg har lavet nogle noter i går omkring det, og det er netop sådan en ting, som jeg har kunne mærke fra jeg var helt lille. Det handler jo om vores også respekt og kærlighed for alt levende. Også det, som vi kalder for irriterende eller farligt. Altså alle er jo lige vigtige. Vi indgår jo i et system, et økosystem, som er fuldstændig afhængig af hinanden. Ja, altså sådan en eller anden form for både accept af cyklus, altså accept af, at også naturen er, som den er, altså en del af et univers, eller en frekvens, hvor der også er forgængelighed. Natur er jo højfrekvent egentlig, og skal ikke fikses. Men vi kan jo selvfølgelig komme til at gøre nogle ting ved naturen, som vi skal tage ansvar for, som vi skal stoppe med. Ja. Men i sig selv, så er det jo et system fuld af lys, og vi ved jo også, at mange af os jo netop kan finde healing i naturen og dyrene. Altså når mennesker ikke kan stille noget op, jamen, så er det måske netop en hund, der kan, eller en hest, eller andre dyr. Altså det er der, vi kan møde det nærvær, som andre mennesker måske ikke er i stand til at give os. Lige præcis. Og så som du også siger, det er måske os, der har ændret balancen, så, og noget vi skal rette op på. Og det er sådan, jeg også ser det lidt. Eller meget. Hvis jeg skal være helt ærlig. Så det er jo et stort arbejde, men det jeg egentlig ønsker, og det er ikke noget, der vi kan gøre over en nat, men det er at få det naturlige ind igen. Vi er meget langt væk fra det naturlige lige nu, hvis man kigger på hvordan vi holder dyr, for eksempel. Vores relation til dyrene. Og naturen selvfølgelig, men nu er det jo mig, der er dyrlæge og ser den side af det. Ja. Men det er jo noget, der har stået på i mange tusind år. Så det tager jo lang tid selvfølgelig at rette op på, men man kan jo starte i det lille og tænke, bare hvis man ejer et dyr for eksempel, får den lov til at udfolde sine behov, eller lever den et så naturligt liv som muligt. Ja. Vi kan jo starte der. Ja, lige præcis. Ja, altså, vi kan ikke bare slippe dyrene fri. Vi har avlet dem til at være afhængige af os. De er domesticeret, som det hedder. Så vi kan ikke være, man skal ikke være ekstrem, man skal ikke være fanatisk. Vi kan ikke bare slippe dem ud i naturen. Det er også fuldstændig forkert. Men vi skal ikke gå længere den anden vej. At vi for eksempel anskaffer et dyr, fordi det passer til mit image, eller altså der bliver vi nødt til at gå fra ego til hjerte. Ja, fra ego til hjerte. Ja. Det er jo egentlig, det er jo nogle kulturelle normer og måder, vi gør tingene på, som også former vores menneskesyn og dyresyn, natursyn, som mere skal laves om, sådan som, ja, altså, jeg hører dig sige det, altså, vi skal på en eller anden måde rydde bordet, og så sådan lige prøve at se lidt frisk på det. Hvad er det egentlig, vi har gang i her? Altså. Ja, det ønsker jeg. Giver det mening? Giver det overhovedet mening? Ja, fordi vi har jo også valgt, vi har jo puttet dyrene ind i nogle kasser, og så har vi puttet nogen på piedestal, og andre, de skal bare for eksempel tjene os med mad for eksempel, eller altså, så de har nogle sådan forholdsregler, hvor stort et areal skal en gris gå på, hvor stort et areal skal en hest gå på. Ja. Og så har vi jo i den anden ende, altså sådan, hvor vi måske også bare sætter
en hund eller en kat på pedestal, hvor de har Instagram-konto, og hvor man faktisk også, det reagerer jeg ret stærkt på, når man ser på sociale medier, hvordan folk bruger deres dyr i meget, meget unaturlige stillinger, for eksempel, eller laver sådan nogle sjove videoer, som bare er så langt fra naturen som overhovedet muligt. Hvor jeg også nogle gange mistænker, at de faktisk er, hvis det er fra udlandet, jeg håber ikke, man kan få fat på det herhjemme, men hvor jeg faktisk mistænker, at de er bedøvet, for at de skal kunne gøre det. Ej, det var jo forfærdeligt, ja. Ja, og der kan man jo faktisk bare som konsument vælge at ikke kigge på det, ikke dele det. Ja. Altså igen, start i det helt lille, og så mærk efter inde i sig selv. Fra det reneste sted i sig selv, føles det her naturligt, og er det okay egentlig, at et andet menneske får så meget opmærksomhed ved at bruge sit dyr på den her måde? Man behøver jo ikke at være veganer, eller man kan jo sagtens, vegetar, man kan jo sagtens være bevidst. Ja. Alligevel, men hvor man simpelthen, der er simpelthen noget, det kan man simpelthen næsten ikke købe. Selvom at man spiser kød, så kan man mærke, at det her, det skal jeg simpelthen ikke have. Nej. Altså energimæssigt, så resonerer det ikke. Nej. Jeg kender, den kender jeg udmærket godt på egen krop, altså. Hvor jeg egentlig nok var sådan, jeg kunne ikke mærke det, dengang jeg havde det der tykke panser, jeg lige fortalte om. Men jo mere jeg også har ligesom åbnet op, så er der nogle ting, jeg bare ikke kan spise mere. Og jeg er heller ikke sådan, at jeg peger fingre af nogen, eller synes, man skal gå all in. Altså, man må starte der, hvor man kan, og jeg har sådan mit livsmotto er den der mange bække små. Jeg tror på, at mega små justeringer kan gøre en kæmpe forskel også. Ja. Og jeg har en lille historie faktisk, som måske er en lille smule barsk, men jeg vil prøve at fortælle den. Og det var, at da jeg gik i Engleskolens englehealeruddannelse, den foregik jo i Roskilde. Og jeg kan ikke huske på hvilket modul, om det har været andet eller tredje modul. De 2 første gange var jeg i hvert fald kommet i bil, men den her weekend så kom jeg med tog fra København. Og så når jeg stiger ud på Roskilde stationen, lige udenfor der, så får jeg bare total flashback over, at her har jeg været før. For jeg har ikke været i Roskilde meget, altså jeg er ikke sådan en, der går til festival. Eller. Så det var ikke derfor, jeg havde været der. Men så kigger jeg ned til venstre og kan se, at det var her, jeg havde noget, der hedder fødevarekontrolkursus. For som dyrlæge, der gennemgår man, jamen det er virkelig en omfattende uddannelse. Men i Danmark har man også det her med fra jord til bord. Der skal dyrlægen også være med hele vejen. Så i forhold til produktionsdyr og sådan noget, så skal vi jo også kunne være med på et slagteri. Vi skal kunne lave kontrol både af levende dyr og kødet efterfølgende, så det er klar til konsumtion. Det kursus har jeg haft i Roskilde, og det havde jeg faktisk fortrængt. Og det var sådan til venstre ned af vejen. Og lige nu, når jeg fortæller det, så stiger min puls. Fordi jeg har virkelig stadigvæk traumer, eller hvad skal man kalde det. Altså det har virkelig... Fordi dengang, som vi lige var inde på, så skulle jeg jo bare igennem den her uddannelse. Jeg var jo bare dygtig pige, jeg skulle bare blive færdig. Og jeg tror lige i den situation der skulle jeg virkelig bygge op det der panser, og det skulle bare gå stærkt. For at komme ind på slagteri som særlig sensitiv, og den her lille natursjæl, som måske har været indianer engang, det er grusomt. Jeg går ikke ind på detaljer, men vores opgave som dyrlæger, det er blandt andet at dele bøder ud i, der er noget, der hedder levende kontrol, hvor man ser dyrene ankomme med transporten. Og så skal man se, om der er kroniske skader, for eksempel liggesår eller sådan noget. Det skal så bondemanden have en bøde for. Men hvis der er nogle mere sådan akutte skader, måske et brækket ben eller sådan noget, så mener jeg, at det var vognmanden, der måske skulle have en bøde. Altså det her er meget sådan simpelt stillet op, men og så skal de jo ind på slagtergangen, og så går vi over, og så skal vi så også kontrollere kød for
at det bliver godkendt til konsumtion. Så det er en del af vores uddannelse også. Og det er traumer, der har sat sig i mig, og der blev der panser bygget op. Og det var det panser, jeg skulle bruge cirka 15-20 år på at nedbryde igen med alle de her veje, jeg skulle igennem. Men den her dag, når jeg havner på Roskilde Station, så skal jeg jo ikke til venstre. Jeg skal faktisk til højre og til en healeruddannelse, og nu begynder jeg næsten at tude. Jeg tudede hele vejen til vores kursuslokale, fordi jeg var ked af det på mine egne vegne og på dyrenes vegne. På hele verdens vegne og naturens vegne. Og at jeg indså bare, at det er healer, jeg er. Men jeg har kæmpet rigtig meget med de fordomme omkring det. Jeg er healer og spirituel, når jeg også er videnskabelig. Ja. Er det... Altså, da du begynder at fortælle det der sidder jeg også bare, altså fordi energien i dit budskab er så tydeligt, og de billeder, der ligesom bliver malet op, er egentlig så barbariske. Altså, og det blev bare lige pludselig tydeligt i den måde, du formidler det på, uden du behøver at gå i detaljer, ikke? Hvor man tænker, shit, hvad filen er det, vi har gang i? Og så du beskriver det med, at det bliver så tydeligt for dig, hvad der egentlig er din vej. Og så kommer du selv ind på det, fordi det er jo ikke let at så stå der som healer. Altså, kan man bare bekende kulør. Altså, der må også være noget i, hvordan du ligesom håndterer det også i forhold til den verden, du så er i. Fordi kan du bare bekende kulør, altså på en eller anden måde? Altså, der må være en masse steps i det der også. Ja, det har det jo været. Små babyskridt. Og så også finde min egen vej. Så sådan som jeg gør nu, det er, at jeg siger, lige nu så arbejder jeg jo så deltid som dyrlæge med online rådgivning i et firma, som har ansat dyrlæger til at ligesom tage den første visitation af dyr, inden den skal videre ind på dyrhospital, hvis man vurderer det til, at den skal det. Så det er med mest hund og kat, nogle gange kanin også. Så jeg sidder jo hjemmefra, og jeg har mit arbejde er ligesom baseret meget på kommunikation med ejere. Og der er det ren medicinsk / kirurgisk vejledning. Så jeg har ligesom valgt sådan, at okay, det er stille og roligt, jeg er særlig sensitiv, jeg kan sidde hjemmefra. Jeg kan godt lide kommunikation, og det her samarbejde med ejere og dyr. Fordi der er de stadigvæk i deres hjemmemiljø, og jeg kan hjælpe dem langt hen ad vejen. Men stadigvæk så, jeg kan jo ikke dele mig selv i to, men jeg bruger ikke healing der aktivt. Men jeg kan ikke skelne, hvad der er intuition, hvad der bliver kanaliseret, og hvad der er erfaring, og det er jo en stor pærevælling. Jeg er jo bare den, jeg er. Ja. Men det har jeg valgt at sige, at jeg bruger det. Der er jeg mit faglige, professionelle jeg, og så er jeg min healer alternative del, også på et professionelt højt plan, vil jeg faktisk påstå. I den lille biks, jeg har, hvor jeg tager imod folk, som har brug for healing, og hvor jeg også tilbyder meditation. Ja, så du har fundet en måde at og egentlig tilrettelægge dit arbejdsliv og dit virke på, hvor du egentlig også ærer dig selv som energivæsen. Altså at bruge den type platform til at prøve at formidle, hvordan, og det ved jeg, det er jo det, du også vil arbejde med, at vi ikke skal være hinandens modsætning, men at vi ligesom skal bruge hinanden, altså den spirituelle verden og den videnskabelige verden.
det føler jeg også, at kæmpe kald, og nok det, der har været meningen med det hele. Meningen med galskaben på en eller anden måde for mig. Jeg skulle også igennem alt det hårde. Se virkeligheden, før jeg kunne havne her jo. Og det er jo netop, og det var tak for det, altså fordi der var nemlig, det er jo det her med, at din stemme er jo ekstremt vigtig. Der er jo brug for en kulturforandring. Der er jo brug for, at du er jo ikke den eneste, der har det sådan. Altså, og der er jo netop brug for, at de her budskaber, de her erfaringer, og den her, at din sandhed også kommer ud, fordi der er jo også andre derude, og vi må ligesom sådan begynde at gribe lidt hinanden, fordi ellers så bliver der jo ikke skabt de forandringer, som vi selv skriger på, dyrene skriger på. Altså, vi er nødt til på en eller anden måde at vågne op. Det hele hænger sammen, og hvis vi begynder at behandle dyrene bedre, så det hele hænger bare sammen. Så hæver vi frekvensen jo. Man skal holde sig inden for de der kasser, man har lært, når det er noget fagligt og etisk vigtigt. Altså, men alt andet, der foregår rundt omkring, det kan vi jo ikke putte i en kasse. Og det kan jo heller ikke en lærer i et klasseværelse eller en læge i relation til sin patient. Men det er jo ikke noget, vi skriver i journalen måske. det er jo bare kommunikation og altså, Ja. Og så kan man sige, at alt hvad der ligesom skal forholde sig til for eksempel kemiske processer eller hvad det er, jamen det er jo én ting. Men der er jo rigtig meget også inden for dit fag, som netop er relationen, er selve relationen. Også jo mellem dyret og dyrets ejer, og hvis man så skal tage det over også videre ud sådan i sundhedssystemet, så er der jo også noget med patienternes evne til selv at håndtere sin egen situation, håndtere relationer osv. osv. Og der kan man sige, jamen, men der er måske nogle, altså der er naturvidenskab måske ikke lige det bedste så til det, altså der er det noget andet, så for hele energibevidstheden ind her, der er jo så meget at hente i den her åbenhed. Hvis man netop slipper stoltheden af, at nu har jeg ligesom eneret på det her område, nu ved jeg ligesom alt om spiritualitet, så skal der ikke komme læger og fortælle mig noget om det. Nu ved jeg ligesom alt, men nu skal der ikke komme. Men vi er jo nødt til at bløde op, ligesom i begge lejre, eller hvor vi nu er, fordi vi er flettet sammen allerede. Altså det er bare os, der skal finde ud af det. Ja, og også det der, hvis man taler med en person, som har været indlagt, eller har været på sygehus, eller har været ved dyrlægen, så taler de jo ofte om, hvordan de blev bemødt, faktisk. Der handler det jo også igen om en eller anden form for energi. Og så kommer man jo faktisk lidt ind på placeboeffekt der, som jo også er et super interessant område. Hvor det ikke kun handler om pillen, der bliver givet, men på hvilken måde næsten. Og med hvilken intention bliver den givet. Det er jo et kæmpe område, som er svært at begribe, men jeg tror, at det er meget nærliggende healingen, altså at det går hånd i hånd. Er det noget, du sådan er gået ind i, det der placebo? Altså, Nej, ikke mere end at jeg filosoferer over det. Jeg ved, at der er nogle studier, hvor man også har set placeboeffekt på dyr. Okay. Og det gør jo hele det fænomen endnu mere interessant. Fordi dyrene har jo umiddelbart ikke et sind, hvor de, når de tager den her tablet, tænker, at nu skal jeg blive god igen. Eller rask igen. Det som man før jo, eller det man ellers mener, at placeboeffekt er på mennesker, at vi bruger vores sind på en eller anden måde til at skabe en kemi i vores hoved, som frigør endorfiner og så videre, som måske er med til at reducere stress, som selvfølgelig er med til at hjælpe på en helbredelsesproces. Men når man pludselig så har dyret imellem der, ejer ved, at nu står jeg her med en pille, som jeg tror på, hvad er det så ejer ligesom sender med dyret? Er det ekstra omsorg, eller er det faktisk også en slags healing
Jeg ved det ikke, jeg filosoferer bare. Ja, ja, præcis. Men altså igen det her med det her udtryk, where attention goes, energy flows. Ja. Ja, så man kan sige, at fra at man taler om placebo til, vi kan ikke helt forklare det, og det er bare, det sker nogle gange, til, jamen, der er jo en dyb visdom i det, der kunne være interessant at se mere på. Det er der selvfølgelig også en hel masse, der gør, men det er jo ikke noget, der endnu har fået den store betydning, i hvert fald for praksis. Men der er, altså, og det ved man jo, der er jo lavet faktisk et forskningsforsøg med aber, altså hvor man har observeret aber på nogle forskellige øer. Det er, vi nævner blandt andet det her i den bog, jeg er medforfatter på, hvor man kalder det The 100 Monkey. Nå, okay. Hvor det er observation af de her aber, som faktisk viser, at vi er jo koblet på et fælles bevidsthedsfelt. Ja. Som egentlig som vi bliver kodet og inspireret fra. Og det man fandt ud af, det var, at der var nogle forskellige sådan klaner, eller ved ikke hvad det, grupper af aber, der boede på nogle forskellige øer, og de har på ingen måde kontakt med hinanden. Og så på en af de her øer, der er der pludselig nogle af de unge aber, altså som begynder at finde ud af, jamen der ligger sådan nogle kartofler i sandet. Dem er der aldrig nogen, der har givet der spise, fordi de er jo beskidte og fulde af sand. Så er der nogle af de her unger, der finder ud af, at så kan man skylle kartoflerne. Og i starten, der er alle de der ældre aber, de er simpelthen mistroiske. De gør det. De vil ikke være med til det. Men lige pludselig er der jo også, ungerne, de er ikke så, hvad skal man sige, de har ikke så mange erfaringer, så de gør det jo bare til. Det er skide smart. Så de vasker de her kartofler og spiser dem. Og så i det øjeblik, at de voksne aber, så er der en, der tør, og så er der flere og flere, der kommer med, og så begynder de bare at gøre det. Til sidst er det noget, man gør på den her ø. Alle aberne gør det. Pludselig så begynder aberne på de andre øer også at gøre det. Og de har jo ikke haft kontakt, det er ikke noget, men de har ligesom hentet information og inspiration ind fra et kollektivt bevidsthedsfelt. Ja. Så man kan jo på forskellige måder jo også observere, at det findes, at vi er koblet på det. Ja. Jamen det er jo det er super spændende. Altså det er jo lidt eller det der med, hvis man har tvillinger for eksempel, hvor de er også i hver deres ende af verden, og så kan de mærke, når den anden har smerte for eksempel. Eller det er der også noget lignende studie på rotter, ved jeg, hvor man valgte at dele et kuld rotter op og flytte den ene gruppe så til en helt anden verdensdel, og så lavede man jo så desværre nogle forsøg på den, men hvor de andre i den anden verdensdel også reagerede på samme måde. Så det er jo, det er jo, altså det er jo egentlig mærkeligt, at vi har så meget videnskab, der peger ind i de her parapsykologiske altså vores evne til telepati, og at vi er forbundet i en eller anden form for energetisk netværk, og at kvantevidenskaben begynder at komme ind. Altså det skal jo begynde på en eller anden måde at virkelig få indflydelse på vores kultur, vores menneskesyn og verdenssyn. Lige præcis, og så er det vel bare os, der er rigtig nysgerrige på det her, som må være som de der babyaber, der begynder at vaske kartoflerne. Det er genialt, Line. Lige præcis. Og det kræver lidt mod, og det kræver, at man tør eksperimentere, og det kræver, at man tør være legende, og lade sig inspirere af hinanden. Så sandt. Virkelig. Og det her er jeg begyndt at ture nu. Det var godt, Lina. Det er så Det er jo en interessant historie, du har, og jeg synes, den er vigtig at få ud i verden. Det er inspirerende, og jeg virkelig ønsker, at der er mange ligesom, eller jeg håber, der er flere ligesom dig, der tør det. Fordi det kan godt være, når du sidder der, så gør man bare sådan, men det er jo udfordrende at stå i. Ja.
Og jeg havde det nok bare sådan, at da jeg var lidt bange for det her at stå frem, så tænkte jeg, jamen jeg gør det faktisk i bund og grund for dyrenes skyld. Og en gang imellem, så har man måske også bare det der med, at man har måske noget, som er større og vigtigere end en selv. Så bliver man nødt til nogle gange at tage det der lidt skræmmende skridt måske. Ja, lige præcis. Og så hjælper det jo, at vores kollektive bevidsthed mere og mere begynder at bakke os op i det. Altså, så man kan faktisk føle, at jeg gør egentlig ikke det her. Jeg kan godt være, at min menneskedel føler, at jeg gør det alene. Men der er en anden del af mig, der godt kan mærke, at jeg er ikke alene. Nej, lige præcis. Virkelig. Og det er dejligt. Det er det. Ja.